Hej, jeg hedder Janni Laursen. Jeg er statsautoriseret fodterapeut og klinikejer af Klinik for Fodterapi i Støvring. Jeg fokuserer meget på velvære, og det giver sig til udtryk i den måde, jeg har indrettet min klinik på, men også den måde, som jeg tilrettelægger min behandling på. Jeg fokuserer meget ud fra det emne, der hedder posturologi, det vil sige kropsholdning. Jeg kigger meget på, hvad fodtøj folk de kommer i, og jeg kigger meget på, hvad fejlstillinger folk de har i fødderne. En typisk fodbehandling består af et dejligt fodbad, klipning og fræsning af negle, oprensning af negle, og jeg beskærer den hårde hud og finpudser huden, og derefter får du let fodmassage med en lækker skumcreme fra El Prasane, som er uden parfumer og uden parabener. Håber besøget på min hjemmeside har vakt din interesse, og du er velkommen til at kontakte mig på min telefon på 50 91 10 45, så vi kan aftale en tid til din næste behandling.